Ja, så står vi her i Langbjerghallen efter at have tabt 30-24 til det suveræne tophold. Assisterende træner Jørgen Østergaard, hvad synes du? Jamen, jeg synes, at vi spillede en rigtig, rigtig flot kamp mod et rigtig godt hold, og man må sige, at de er nok lige den tand bedre end os, men i dag, der viste vi faktisk, at vi godt kunne være med langt stykke hen ad vejen. Jeg tænker på, at vi også i dag er lidt decimeret ved, at Jeanette P. hun er skadet og ikke kunne være med, og lidt svækket i forsvaret, men det var helt klart, at der var andre, der var klar til at tage over, og det var en super god holdpræstation, og vi spiller faktisk lige op med mig endda en føring, og er rigtig godt med i over 40 minutter. Det sker desværre det, at vi får næsten en dobbeltudvisning, som gør, at de scorer 3 mål i træk og trækker lidt fra på os. Der mister vi ligesom grebet om kampen, og som gør, at der også er nogle af deres spillere, Lise Knudsen og Mette Hansen, deres 2 bakker, træder lige pludselig i karakter og skaber nogle store problemer for os. Kommer måske lidt lettere til skud, end de har gjort før i kampen. Og det bliver nok tungen på vægtskålen til sidst, samtidig med at vi nok løber lidt tør for kræfter i en kamp, hvor vi var hårdt presset, men som jeg synes, vi har rigtig stor ære af, og som vi kan bruge til rigtig meget, når vi nu skal spille de næste kampe her, hvor vi har Viby, Slagelse, AGF, 3 hold, som vi skal kunne måle os med, og kan vi komme i gang med det spil, som vi havde i dag, så har vi absolut god chance for at hente point i de kampe, og det er jo det drejer sig om. Er vi enige om, at man kan se forskellen på budgettet og forskellen på bredden på holdene? Ja, det er klart, de har klart en bedre fysik end os, og de har vel også lidt bedre spillere, en fremragende målmand også, selvom man må sige, at især de første 40 minutter var Gitte bestemt med i det, når man tænker på, at deres målmand, Pernille Christensen, jo er inde omkring landsholdet, så må man sige, at så var det rigtig godt gået. Der er noget at arbejde videre på, til vi på lørdag skal til Viby. Vi er meget positivt indstillet for at se frem mod Viby-kampen, og regner med, at vi godt kan hente 2 point derovre, hvis det ellers passer sig for os. Det, der er det mest skuffende i dag, det er vel, at der ikke var flere mennesker til stede i dag, og når man tænker på, at det er en postdivisionskamp. Ja, jeg ved faktisk ikke, hvor mange der var, men det så da pænt ud. Fyldt, synes jeg. Jeg synes ikke, det virkede som om, at det var tomt i hallen i hvert fald, og der var der god opbakning for de tilskuere, der var der. Vi fra ledelsen er måske skuffet over, at der ikke er flere mennesker, men vi ser frem til på lørdag og håber, at vi vinder i Viby. Ja, selvfølgelig. Tak skal du have. Selv tak.